Belle uova, belle uova. Ma cala per... Husk, vi skal bare ind efter batterier, og så skal vi ud herfra igen. Okay, fint op, men altså, hvis vi finder nogle gulerødder, så tager jeg dem, altså. Gulerødderne her, de vil ikke fået over deres udløbsdato, er det vel? Bedulla, jeg ved det ikke. Heller ikke mig. Vi skal jo hen i butikken og have fundet nogle batterier, så velkommen til Versinger og Bedunas video. Jeg er Versinger, og det der, det er Beduna. Hej. Der var jeg lige ved at kigge på mig selv, da det var, jeg skulle sige dig. Wow. Vi er her, Piggy Book 2, Chapter 2, hvor vi jo er kommet hen i butikken, hvor vi skal have fundet nogle batterier til en radio, Beduna. Ja, det kan jeg godt huske noget om. Og så skal vi... Det er en kæmpe butik her. Altså... jeg kan allerede se Piggy. Hvor Piggy? Hvor han er inde i en eller anden have af en art. Der er noget græs og sådan noget. Okay. Men nej, du skal ikke... Okay, det var ikke dig. Piggy, kom den her vej, eller lad være. Jeg troede, det var dig. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke den her blå nøgle her. Jeg ved ikke, om den er blå. Jeg har fundet en gulerod. Pony. Var det ikke noget med, at han melder gulerod, Beduna? Jo. Gulerod, vil jeg ikke? Jeg har lige været over ved Pony. Han står lige herovre. Okay, vis vej, Beduna. Vis mig hen. Vis mig hen til gulerods Pony. Her. Okay, det var... Der. Værsgo. Sådan. Så rykker han en hel reol. Nice. Ui, godt klaret, mand. Okay. Kæmpe champ. Jeg har fundet saksen. Pas på, Beduna. Pas på, jeg stikker dig. Pas på, Beduna. Pigge lige efter os. Hvad er det her? Vi skal finde en stige eller sådan noget, Beduna. En stige? Der. Beduna? Ja? Pigge, prøv at fange mig i et hjørne her. Jeg ved ikke. Lad være med det. Ej, til at lukke døren lige hårdt på mig, mand. Hun er mega tavle. Prøv at møde dig. Jeg løber væk fra Pigge nu. Oh my god. Okay, Pigge, jeg har set mig. Okay. Jamen, hvis jeg nu løber herhen, og så løber rundt her, men dobler back, og så gemmer mig her, kan så finde mig? Jeg gemmer bag reolerne, ved du, da han fandt mig ikke. Okay, jeg skal hen efter den saks, jeg skal klippe græsset jo. Ja, det er det, jeg står ved, altså græsset. Jeg ved godt, det er normalt i Emils opgave at slå græs, men altså, nu skal jeg klippe det her græs. Sissi, du gav mig et chok. Sissi står stadig over i garagen og vil have græs. Ja, okay, løb, Beduna. Okay, det går den her vej, Piggy. Ja, gør det, fordi så slipper jeg lige græs. Det kan være, at jeg måske kunne bruge noget græs til Sissi. Jeg får ikke noget som helst ud. Der er ikke noget. Jo, jeg fik græs ud af det. Okay. Skal vi stunne Piggy lidt? Ja, det må du meget gerne, fordi han er efter mig. Okay, jeg løber hen til Sissi og giver noget græs. Sissi, okay. Sissi er sådan en strong zebra der. Okay, jeg følger lidt efter. Vent, Sissi sidder fast i en pæl nu. Sissi! Ej, okay. Oj, var det dig? Du har... Sådan. Du har så, nej. Kom så, Sissi. Gør noget. Okay, jeg har fundet en lille nøgle, Beduna. Sådan. Sissi, du er så langsom nu. Gå så amok. Hvor skal jeg bruge den lille af? Jeg har ikke set et sted, hvor man skal bruge lille nøgle endnu. Sådan der. Tak, Sissi. Der fik jeg altså lige et lille chok der. Okay, jamen, Sissi, hvis du finder et lille sted, ikke også, Beduna? Det gør jeg. Okay, godt, fordi så... Jeg har fundet det. Allerede? Sådan, jeg har fundet batteri. Det var det, vi skulle hente, Beduna. Vi skulle hente batterier. Sådan. Okay, jeg har fundet et sted, hvor man skal åbne med en guldnøgle. En guldnøgle? Jeg har ikke fundet nogen guldnøgle nu. Hey, Sissi vil have batterier, eller? Kan jeg klikke på Sissi med det her batteri? Sådan der. Jeg har givet Sissi et batteri. Okay, så batteri eller græs? Hun kan åbenbart lide græs. Jeg håber ikke, hun spiser dem. Det er i hvert fald ikke så sundt. Det vil jeg nok heller ikke lige gøre, hvis jeg var hende. Har du fundet guldnøglen, Beduna? Nej, jeg har ikke fundet noget som helst. Det hele er væk. Okay. Der er sådan nogle skærme. Hvad er det her? En fjernbetjening eller sådan noget. Skal vi se nyhederne? Er der noget på tv? Det tror jeg altså ikke. Det tror jeg ikke, det er det. Okay. Det rød nøgle, det har vi brugt. Orange nøgle har vi vist nok også brugt. Har vi ikke? Er der noget, vi mangler at låse op? Vi skal have guldnøglen lige nu, skal vi ikke? Jo, det skal vi i hvert fald. Hvor finder vi guldnøglen? Jeg går tilbage i garagen. Jeg har ikke undersøgt hele garagen. Nej. Hvad er det her? Er det et tv, man skal... Jo, Beduna, havde du fjernbetjeningen? Nej, jeg sagde, jeg havde fundet det sted, man skulle bruge fjernbetjeningen. Jeg har ikke fundet den. Vent lidt. Mia har fjernbetjeningen. Nej, jeg blev dræbt. Nej. Beduna. Det var ikke godt. Beduna, I need you. I need you, Beduna. Vi skal slippe ud her væk herfra, jo. Ja, det skulle vi godt nok. Okay, så må jeg bare prøve... Jeg prøver bare at prøve at klare den alene, Beduna. Der er en seddel her. Der står der her. Det ser, hvis du til alle andre har taget forsyningerne før os...
Held og lykke næste gang. What? Er der så ikke flere batterier, eller hvad? Ej, det må der da være. Der er også rigtig tom på hylden. What? Der er guldnøgle her. Wow, oh, hvor længe er den ligger der? Hallo, bare en guldnøgle. Oh. Se. Okay, Sissi, beskyt mig. Okay. Beskyt mig, mens jeg lige åbner her op her. Oh! Ja. Sissi, du beskytter mig slet ikke. Det gjorde hun overhovedet ikke. Du beskytter mig slet ikke, mand. Okay, det var her, Stine. Oh, Stine. Åh. Ikke efter mig, Beduna. Jeg ved ikke, hvad jeg skal hente herop. Batteri. Batteri mere. Sådan der. Der er en seddel her til gengæld. Pas på! Nej, nej! Nej, hvor er det dumt! Jeg troede, han var gået væk ned under. Ej, jeg snulte jeg godt sikkert. Ej, Beduna. Nå. Det var ikke godt. Okay, det er også færdigt, Beduna. Vi skal slippe afsted. Vi skal slippe ud sammen, ikke også? Ja, det er også rigtigt. Og så må jeg håbe, at Mia, hun måske kan... Hun gemmer sig bare bag en reol lige nu. Hun er simpelthen... Hun leder efter noget meget spændende inde i væggen. Ja. Husk, vi skal bare ind efter batterier, og så skal vi ud herfra. Okay, fint nok. Hvis der er nogle gulerødder, så tager jeg dem altså. Beduna? Ja? Har du fået nogle gulerødder endnu? Ja, ja, dem har jeg i lommen. Jeg har taget dem med hjemmefra. What? Seriøst? Giv dem nej. Dem med det for sammen. Nå, okay. Jeg troede, du var seriøst. Troede, jeg var seriøst? Ja, men nu skal vi altså, Beduna, sammen vender vi strøm og slipper ud herfra. Oj, der blev lige åbnet op lige hurtigt her. Er der noget orange nøgle? Jeg fik god orange nøgle. Jeg ved ikke, hvor den skal hen, Beduna. Ved du det? Nej, faktisk ikke. Beduna, følger du? Jeg har fundet det, Beduna. Jeg har slet ikke brug for dig. Jeg har fundet rød nøgle, Beduna. Hvor skal orange nøgle hen? Så kan vi til næste gang. Der skal jeg lige låse op der. Ja. Jeg bruger rød nøgle. Ej, mand, jeg carrier det her hold hele vejen. Ja, ja, hallo. Har vi fundet lilla nøgle nu? Nej. Okay. Jeg troede, at jeg var Piggy, mand. Ja, han ser totalt sindssygt ud. Ah, der er Piggy lige der! Det er rensdyr, rensdyr. Piggy, wow, okay. Åh, han er målrettet på. Jeg kravler ikke igennem her. Han er trader. Bare spiller vi trader! Ah! Jeg har Piggy efter mig, jeg glemte en Piggy. Okay. Vent. Så det er bot, der er efter mig lige nu. Okay, kom her, bot. Kom, jeg skal hen til traderen. Vi skal hen og nakke traderen her. Kom. Der. Så, ej. Kom nu, Piggy. Kom så, Piggy. Der. Ja! Nej! Sissi, din... God, zebra! Goddammit. Ej, men det var ellers lige før, jeg synes altså, jeg lavede kongeplay der, lige før jeg fik dræbt. Jeg synes, den slog det sammen. Nej, det synes jeg også, men det var som om, at det gik ikke, fordi, ja. Ja. Så var Piggy Piggy er vågen igen! Okay, hvor er... Hvor er han henne? Han er ikke i garagen, vel? Det er han ikke, nej. Okay, Piggy skal være tæt. Bummer! Der, kom så! Kom så, Piggy. Ja! Sådan! Ja! Yes! Så er det jo ligesom at have vundet. Har vi ikke vundet? Jo, sådan der! Præcis! Og det er den eneste måde, vi kan nakke ham på, fordi der er ikke nogen... Nej! Jeg blev lige dræbt til allersidst. Den eneste måde, man kan nakke traderen på, det er at være Piggy for dem dræbt, fordi der er ikke nogen pistol i det her map. Nej. Det er der heller ikke i chapter 1. Hvilket er sådan, ja. Men det kommer nok senere. Husk, vi skal bare have batterier, og så skal vi ud herfra. Okay, fedt op. Hvis vi finder nogle guldrødder, så skal jeg tage hørte. Han er jo trods alt en pony, ikke også, Beduna? Ja. Okay, nu skal I bare høre rigtig godt efter. Beduna, hun er blevet Piggy. Så lige nu, så hun hader mig. Og hun vil æde mig. Eller det ved jeg ikke. Jeg er ikke lidt sulten i dag, vel? Okay, du vil bare tæve. Du er ved tæve mig. Ja. Og det er, synes jeg ikke er okay, fordi man må ikke slå på andre mennesker. Jo. Jeg har et helt særligt våben til det. Vent, hvad? Vent, hvad? Det er ikke sådan en V, du... stort V, du bruger til at... Butikstyv! Butikstyv! Så er der åbnet op. Vent, hvad? Er du butiksdetektiv? Hallo, Beduna, vi er inde og købe batterier. Du skal ikke... Butikken er lukket, så må man ikke. Den er åben. Hvad tror du ellers, vi kommer herind? Vi har nøgler til... Det er vores butik. Vi ejer den. I har brudt ind. Beduna, hvad laver du herinde? I har alle sammen brudt ind i min butik. Det er mig, der er centerchef. Det er min butik. Ja, vi bor til leje. Det kan godt være, du er centerchef. Men hallo, du har ikke fået lov til at komme herind. Du bor ikke her. Jeg bor her. Nej, jeg bor her ikke, men det er min butik. Nej. Jo. Nej. Altså, Beduna, ved du måske, hvor kameraerne eller tv'en er? Ja.
Går du med... Men hvad? Du er på tippetjenten! Ja! Så kan du ikke være centerchefen, jo! Så kan du være centervagten! Du kan godt... Man godt glemt. Det var det, jeg mente. Okay. Jeg skal finde det sidste tv der. Der er tv mere. Og så det andet... Men du skal ikke slukke min fjernsyn! Jo, men du må prøve... Jeg skal ned og se nyhederne, fordi det er mig, der bor her. Det er sådan... Jeg skal lige se sådan der. Hvis du slukker min fjernsyn, så kan jeg ikke se den store bagdyst. Så, hey, men du må prøve... Du skal bare se her. Nu henter jeg noget, som du rigtig godt kan lide. Ha! En person! Du kan få lov til Theo! Sådan. Og så er det fred, ikke også? Er der fred? Du har lige fået lov til Theo en. Var det ikke det, du altid har gerne ville? Jeg skal jo have alle rotterne. Men nøjes jo ikke med at tage en, vel? Du må da godt få alle rotterne. Ja. Okay, Biduna, ved du hvad? Time out. Jeg skal lige... jeg skal lige have lov til at læse den her sædel heroppe, ikke også? Det er ikke, fordi du ved, hvor jeg er nu. Hvorfor er vi blevet efterladt? Vi havde brug for dem mest af alt, og så forlod de os. Jeg er glad for, at du ikke tog mig hjælp, Biduna. Tak. Jeg ledte efter nogle andre rotter. Hvem er det, der har efterladt den, Biduna? Det ved jeg ikke. Hvem har efterladt den? Jeg ved det ikke. Er det kartoffelmor og kartoffelfar? Hvad blev vi efterladt? Kartoffelmor og kartoffel... Hvad? Nå, Mr. P? Ja. Okay. Det ved jeg ikke. Det har jeg ingen idé om. Vi skal have en lille nøgle. Er der nogen, der tør en lille nøgle og bare render rundt med dem, eller med den, eller hvad? Ja, den har jeg i lommen. Har vi fundet... Ej, Biduna. Vi skal bruge den til at låse op vores pengeskab. Det er der, alle vores penge er, fordi det er vores sted at bo, det her jo. Jeg ved også, hvor saksen er. Det er vores... Ja, jeg har lige fundet den. Nå. Okay, Biduna, vent. Vi skal tale om det, Biduna. Vi skal tale om det. Biduna, jeg har betalt husleje i Isala. Biduna! Det er helt okay, fordi jeg kunne ikke lide hende der. Nej. Jeg ved ikke, hvem det var. Biduna, det er godt, hun var butikstyven. Biduna, du har fundet butikstyven. Nej, Biduna! Nej, jeg var ikke butikstyven, Biduna. Det var hende. Det var du altså. Jeg havde ikke stjålet noget. Det havde du. Du har stjålet åbningsnøglen. Vi fik den. Vi fandt den. Der stod navn på. Vores, der stod værtsinger på. Nej, der er ikke noget på. Altså, jeg tror... Nej. Du kommer, Sissi. Og hun har batteri i hånden. Biduna. Det skal hun ikke. Hun har batteri i hånden. Du skal ikke sætte ild til mig og støde alt det der. Biduna, hun tæver dig. Nej. Der er batteri mere der. Ja, hop ned sådan der. Det er godt. Øj, så får du lige afstand. Men nej. Nej, du kan ikke. Du vil gøre og det mest er svært. De skal aflevere batteriet hos Sissi. Så hvis de finder batteri, der er det op. Ja, Biduna, løb så langt væk som overhovedet muligt, og så blive knocket ud, sådan, så du kan nå at vågne op. Gem Sissi. Okay, hun sparkede dig bare lige i røven. Hvad laver hun? Kan du på? nej. Det er den dominans, der vil noget. Du fik ikke gemt dig nok. Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, nu fandt de. Sissi, jeg synes, de der batterier er meget tunge. Vil du være venlig at træde ned fra min nakke? Nu tror jeg mere, jeg stikker af. Ja. Nu tager jeg pony og Sissi afsted. Ja, eller hvad? Nu stiller hun sig om på pony. Og hun skal lige mobbe lidt og sige, hey, se, jeg smutter nu. Hyp, hyp, pony. Nej, hun klarede den. Betjent Biduna. Det er mig. Du skal ikke bryde ind i mit center. Det kunne du godt glemme alt om. Husk nu, vi er kun kommet for batterier, og så skal vi ud herfra, okay? Okay, fint nok. Men altså, hvis du finder nogle gulerødder, så skal jeg have dem. Biduna, vi skal have fundet en gulerod. Det skal vi altså have gjort. Men først og fremmest skal vi lige have fundet en lyseblå nøgle. Og så skal vi give guleroden, og så skal vi... Biduna, vi skal ud herfra! Ja. Stop med at snakke om det hele tiden, Biduna. Fokuser! Jeg har aldrig nogensinde lært, hvordan man kommer videre ind i det der rum. Der er altid nogle andre, der finder det for mig. Det er fint nok. Det er okay, Biduna. Nu skal vi bare have fundet alle de andre nøgler. Nu kan du måske være den, der finder den grønne nøgle. Ja. Hvis jeg finder den først. Der blev fundet en nøgle der. Mia har fundet en grøn nøgle. Jamen, hvorfor løber rulleren hen? Den skal låse op her, Mia. Hvor skulle du hen? Det var der en omvej, du løb der. Okay, vi er inde i græsrummet nu. Sådan. I haven. Picnichaven. Okay, hun tager simpelthen den orange nøgle. Nej, jeg vil have den orange nøgle. Den har jeg ikke taget. Stop! Jeg har taget den orange nøgle. Okay, vi skal ind til den orange dør. Er du med, Biduna? Ja. Så skal jeg lære, hvor den orange dør er. Yeah, kom. Juhu! Vi lærer noget nyt i dag. Kan huske det til næste gang. Ah, det er den der. Ja, og der skal man åbne med en lille... Røde nøgle her, Biduna. Jeg har fundet gulerod. Du får gulerod. Gør den brun på pony. Pony her står her. Han er meget sulten. Han er gulerod. Hej, Bordi. Værsgo. Jeg hjælper ham. Ej, du hjælper slet ikke, Biduna. Ej, det gad jeg ikke. Han bare... var så stærk, jo. Du løb bare udenom. Jeg blev tæt. Det var den eneste grund til, at det gik så stærk. Nå, okay. Biduna, har du fået en fjernbetjening til TV'en? Nej. Okay.
Fordi jeg synes, det er noget kedeligt stads på tv. Vi skal skifte kanal. Ja, lad os det. Apropos, har du set Piggy overhovedet? Nej. Hvilken Piggy spiller vi med i dag? Jeg synes ikke... What? Hvad er det for noget tøj? Okay, jeg ved det ikke. Der er en eller anden Piggy udenfor et eller andet sted. Men jeg har fundet den lille nøgle. Der. Sådan der. Skal bare hen til det lille pengeskab. Jeg tror, vi har en legit chance for at slippe afsted nu. Jamen, det kunne da være lækkert. Ja. Men, hende der, hun går og batteri, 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 batteri. Hvor? Der. Hvor er Piggy? Okay, ikke herude. Her, værsgo. Et batteri til dig. Vi skal have to batterier. Og der, okay, der bliver grædet græs til Sissi. Skal vi bare lige huske lige at sådan prøve at lytte, hvor Sissi løber hen, ikke også? Ja. Har vi fundet Stine nu? Nej, den er ikke blevet sat op. Ja, det skal vi bruge. Hvad er det? Der er blevet sat fælder, og der er en, der er blevet hapset. Der er en uffe. Uff. Oh, no. Okay, it's okay. Hvor er det henne? Okay, det var bare folk, der blev... Piggy blev taget. Alright. Så jeg tror, den person, der havde fjernbetjening muligvis. Vi skal finde fjernbetjeningen igen. Okay. Hvor den så end har været. Nej, hende, der har fjernbetjeningen, hun er i live. Okay, så fører hende ud til garagen. Hun mangler så tv herude. Det er det eneste sted. Yes. Piggy er i live igen. Jeg vil gå altså lige en omvej. Se, om du kan signalere hende herude til garagen. Jamen, hun er smuttet fra mig. Nej, okay. Jeg ved jo heller ikke, om hun har den mere. Jeg så bare, det var hende, der løb rundt og slukkede fjernsyn. Ja, okay. Og jeg tror, hun er herude nu. Okay. Ja, sådan der. Hun er slukket. Okay, godt. Så kan vi få guldnøglen herinde i det andet rum. Ingen Piggy rundt i hjørnet. Jeg kan høre, at Piggy sætter fælder. Er Piggy efter dig? Piggy kommer ud i garagen. Okay, det er okay. Det er okay, fordi jeg har guldnøglen her. Kan du komme ind? Yes. Kan du komme ind til Pony? Ja. Han til Pony om bagved, fordi jeg åbner op for Stine nu. Og så er det sidste batteri. Og så er der muligvis for, at vi kan stikke af og stikke af og komme ud. Det kunne da være dejligt. Og komme videre, og så se, hvad der rent faktisk kommer videre i historien. Mm-hmm. Jeg har det sidste batteri, Beduna. Okay, jeg skal ikke nå herop. Jamen, jeg er også oppe på den etage der, så jeg smutter bare. Jeg har slet ikke set dig. Jeg tror også, jeg skal lige det anklage dig for at være traderen. Har du en kniv, Beduna? Er du trader? Tjek lige din lomme. Jeg har ikke nogen kniv. Jeg har heller ikke nogen fælde. Du har heller ikke nogen lommer. Har du nogen lommer i de der? Ja. Dem er der masser af. Okay, finder. Nej, du skal ikke sætte Sissi væk. Jeg skal jo give Sissi batteri. Hvad længe tænker du på? Kom hvad tænker dag. Du på? Og Oles, ja. Oh kom tilbage, Sissi. Sissi, hvor er du? Det er Sissi. Sissi har lige sparket Piggy i numsen. Det er godt. Det er faktisk dejligt. Okay, det er fair nok. Sådan der. Sådan der. Nu har vi batterierne. Kom, lad os skynde os til udgangen. Kom så, Beduna. Så skal vi ud og se, hvad der sker i historien. Se, hvem der er tilbage. Jeg sagde jo nok, de skulle være tilbage inden formiddag, Giraffi. Ja, en aftale. Nå, nu er jeg nødt til at lave mad resten af ugen. Nå, så vandt hun det vedmål. Vi har batterierne. Er radioen klar? Skal vi tjekke ud, om den virker? Det er den til hvert fald. Nå, lad os få den her ting til at virke. Okay, hallo? Hallo, er der nogen, der kan høre mig? Er du sikker på, at den fungerer? Hallo, ja, vi kan høre jer. Det her, det er en Sølman 6, der taler. Hvem er det der? Det her, det er det sikre sted. Hvordan kan vi hjælpe jer? Vi leder efter forskellige andre byggesøjs, når vi kunne godt tænke det, som jeg byttehandler med. Hvor skal vi finde jer hen? Mød os hen med det gamle E3. Det ser sådan ud til, at vi mister signalet. Vi skal tage hen og mødes med dem. Vi har boet her sammen i flere måneder, uden at se nogle andre overlevende. Jeg tror altså ikke, det er en god idé. Vi ved ikke noget som helst om den. Er det her endnu en af dine jokes, Pony? Nej, Giraf. Jeg mener det. Vi har ikke nogen idé om, hvem de her mennesker er. Og vi har ikke nogen grund til at stole på dem. Jeg er enig. Vi skal ikke stole på dem. Men jeg synes stadig, vi skal tjekke det ud. Hvad? Du kan ikke tage afsted, Sissi. Vi ved ikke, hvem de her mennesker er. Pony. Vi ved udmærket godt, hvordan vi skal klare os. Vi har været i så meget ballade før. Og vi ved altid, hvordan vi klarer os ud af den.
Sissi har en pointe, Bonnie. I to har trods alt slået mod en hel infektion her hen ved militærbasen. Ja, du har vel ret, mand. Jeg føler bare ikke for det her. Jeg tror ikke, det er en god idé. Det er tid til at se nogle nye ansigter. Nå, hvem bliver? Ja, jeg er nødt til at blive. Jeg skal hjælpe med at høste så meget som overhovedet muligt inden vinteren, den kommer. Ja, jeg bliver, og så prøver jeg at se, om jeg kan få at lære mig lidt mere om den her radio. Nå, men det ser vi sådan set, så er det os tre endnu en gang. Okay, så lad os gå hen og mødes med nogle nye overlevende. Er I sikre på, at det er her? Jeg synes ikke, jeg har set nogen. Vel. Hvis det ikke er de ansigter, der ser meget bekendte ud. Nej. Honey, vores tidligere medlem. Din skam, at du forlod os. Du var sådan en god ven. Det er synd, at du ikke betyder noget for mig længere. Og Værsinger og Beduna, betjentene, som førte mig væk fra min familie. Det må føle godt for jer at sådan rive mig væk fra dem, som jeg holdt af, hva'? Og hvem er du så? Du er i hvert fald ikke nogen, som jeg har mødt før. Det kan godt være, at du ikke kender mig, men jeg ved alt om dig og din syge bande. Nå, ja, jeg går ud fra en pony, han har fortalt en hel masse. Har han ikke, hva' skatter? Det var en af hans mange fejl. Han kunne aldrig holde sin kæft. Nå. Hvad skal vi mon gøre? Jeg ved det. Vi tager zebraen med os, og så efterlader vi de to andre til rådene. Nej! I rører hende ikke! Wow. Slap lige lidt af. Jeg har ikke lyst til at gøre nogen for træet. Jeg tager en bare hen for at forhøre lidt. Det er det hele. Det er okay, pony. Jeg skal nok være i sikkerhed, og jeg skal nok komme tilbage, det lover jeg. Se, hun forstår. Nå, lad os komme væk herfra. Sissi. De sølvpoterne. Da infektionen brød ud, så havde jeg brug for at finde en gruppe. Desværre, så var det dem, jeg gik sammen med. De gjorde forfærdelige ting, og jeg var alt for bange for at forlade dem. Hvad fik dig til at forlade dem så, Pony? Det er en historie til en anden god gang. Lige nu, så er vi nødt til at redde Sissi, før det er for sent. Skal vi ikke fortælle det til de andre, at vi tager afsted? Det er der ikke tid til, Værsinger Beduna. Jeg har brug for jer. Jeg kan ikke gøre det her alene. Okay, så lad os følge efter dem. Og tæve dem! Eddermame ikke rører vores Sissi. Dog, Beduna! Ja! Fik du det med? Ja! Sissi er blevet kidnappet. Det var sindssygt. Tror du, det næste chapter, så bliver det i en eller anden base? Jeg tror, det bliver sådan en base, hvor det er, den der Willow hører til. Jeg tænker om det sådan en skovbase, ikke? Ja, netop. Ja. Eller er det mod den her base, som vi ser her i menuen? Det kunne også godt være. Det kunne jo også godt være. Men tusind tak, fordi I så med alle sammen. Hvis I ikke vil gå glip af chapter 3, så husk at subscribe. Det er mig, Værsinger og Beduna. Så går I ikke glip af det, og så ses vi ellers bare i næste video. Okay, syg. Hej. Hej.